Jeg hedder Henning Tofbro og er født i 1956 i Thyborøn. Om ikke sådan lige i vandskorten, men tæt ved, altså 100 meter fra kanten af Limfjorden og 100 meter fra kanten af Vesterhavet. Så det er jo en baggrund, som har præget mig meget. Det er en meget rå natur, det er en barsk natur, men også en, synes jeg, smuk natur i al sin barskhed. Det har præget mit sind, min måde at være menneske på, min måde at tænke på, min måde at prædike på, min måde at skrive sange og salmer på. Der kan jeg sådan mærke, at det er sådan en understrøm eller en undertone af det miljø og den natur, jeg er vokset ud af. Vi er vokset op sådan i et kirkeligt miljø, hvor det der med gudstjenestegang om søndagen, det var ugens højdepunkt. Og det var ikke altid, vi kunne komme afsted alle sammen, men hjemmet skulle være repræsenteret. En skik, som har holdt sig gennem mange, mange år, men som desværre æbber langsomt ud. Men det var meget vigtigt for mine forældre, og vi blev taget med til kirke, også selvom vi ikke syntes, det var det mest interessante altid. Men det gav os jo en god ballast, og fik en god fornemmelse af det med gudstjenestegang. Det fyldte meget og betød meget, og det er jeg jo dybt taknemmelig for i dag, fordi det har jo også præget mit liv. Det har været det kirkelige engagement, det har været sangen, det har været musikken, det har været humoren.